Hej. Hej, vi har valgt at lave en videoblog på grund af, at vi gerne vil prøve sådan at se, hvordan det er. Og vi er blevet inspireret af mange af vores venner, som der blogger og videoblogger og sådan. Og det synes vi er fedt, og det er godt. Sådan. Vi kan godt prøve at tænke os det, så vi prøver nu. Men vi vil fortælle lidt om os selv, og hvordan vi mødtes første gang. Så er det bare det. Men jeg hedder Kira Andersen, og jeg bor i Varnes. Jeg er 13 år, vi bliver 14 lige om lidt. Og ja, jeg hedder Emma Koldmann, og jeg er 12, og jeg fylder også 13 her om lidt, så godt, så har en gave eller noget, så Ja, en gave, det ville være helt fint. men mig og Kira, vi mødtes for første gang, Da jeg gik i første, og hun gik i noget. og jeg var skide bange for hende. Amen. Jeg har boet i Områ, og så flyttede jeg så til Varnes. Så skulle vi gå på skole sammen, se noget fedt, hva'? Ej. og så i starten der snakkede vi ikke sammen. Nægte. Og så begyndte vi sådan at snakke noget mere sammen og sådan noget. Det er så min bedstemors kat. Den er helt sød. Nej, jeg ved det. Ja. Og vi er sådan meget generet lige nu. Fordi vi ved ikke, hvad fanden vi skal gøre. Sige. Han må kun ikke sige noget helt klart. Så. Det må I leve med. Men ja, det var vores første videoblog, og alt det der med hater og alt det der, det kan jeg godt. Det gider vi ikke. Det gider vi bare ikke, fordi så kan jeg godt pakke en slå sammen, fordi jeg orker bare ikke at høre på det og sidde og diskutere og sidde der. Nogen begynder at true ind over Facebook, så. No hate. Gider vi ikke. No hate. Peace. Peace up.